Næste gang, du står nede hos fiskehandler, og det er koldt udenfor, der er det i sæsonen, og du skal lave sushi, så skal du prøve i stedet for, når du beder om hvid fisk, så bed om lyssegl. Lyssegl er federe end torsk. Samme familie er federe end torsk. Og så minder den rigtig meget om hamachi, det man kalder hvid tun ude på sushi-restauranten. Prøv en gang at se her. Det kød her. Prøv at se, hvor fast og flot det er. Det smager latterligt godt på sushi, og er totalt overset. Lyssegl i din sushi næste gang, du skal have hvid fisk.